For 5 år og 4 måneder siden, der mistede jeg min søn Markus. Der må være nogen derude, som har en mistanke. Men jeg vil vide, hvem det var, der slog Markus ihjel. Louise Bergstein? Ja. Må jeg ikke lov til at stille et par spørgsmål om offerne? Jeg tror, at I har at gøre med en gerningsmand, der har en enorm vrede mod sine ofre. Prøv sagtens, at han kan være socialt velfungerende. Og have familie og arbejde. Motivet, det er ikke seksuelt. Det er hævn. Så vil han straffe dem, fordi de er bedre end ham. Du fik chancen. Vil du så slå ham ihjel?